Vi har jo snakket lidt om sangteknik, så det vil jeg egentlig ikke gå ind på. Nu vil jeg mere snakke om bas. Mit basspil har jeg jo arbejdet på i rigtig lang tid. Og jeg har en speciel måde at spille på. Jeg spiller meget lige på, lige på takterne. Det er sådan meget lige på takterne. Og det er sådan det er mit udgangspunkt, ikke også. Så har jeg så selvfølgelig nogle finter, som gør, at det bliver lidt mere spændende. Og det, en af de finter, det er, at man kan for eksempel lige inden takt 1, den vender tilbage, og måske et vers eller noget begynder, så kan man lave sådan. Fordi så ved man ligesom, nu starter det forfra, så ved sangerne også, at nu skal de vende tilbage til noget andet. Og Mini, han ved også godt, at nu skal vi ikke spille det længere, som vi var i gang med. Så den bruger jeg tit. Eller måske bare, hvis man allerede er heroppe, måske har spillet noget solo, så bare gå videre derfra. Og det kan du egentlig gøre på alle fem. Og det har sådan lidt en anden lyd, for det er jo nogle andre strenge, ikke også? Solo. Det kan man også spille som bassist. Det skal du ikke tro, du ikke kan. Vi har nemlig ikke nogen guitarist, som var dygtig nok til det her. Og så er det jo sådan noget med andre toner, der skal passe til akkorder og sådan noget. Og det kan godt være, at det ikke lige er, som du kan spille til alt. Så andre gange skal du også spille solo. Så kommer det måske der, hvor der er andre gange vers. Så lyder det ligesom det, musikken bagved. Og så kan du spille, for eksempel bare rykke det her op. Så kan du rykke det her op, for eksempel, se om det passer. Og lave nogle små finter, som jeg har skrevet. Og den kan du også begynde alle steder. Og herfra også. Se, der kan du selv vælge. Eller. Det er et andet finde, jeg har skrevet. Det er det her. Så passer det ind i musikken. Det er solo.